Hej, Skorpion! Så blev det juni måned, og du skal selvfølgelig have nogle kort for, hvordan din måned kommer til at gå. Men inden vi går i gang, så vil jeg lige fortælle, at det her det jo selvfølgelig er en generel læsning, og for at få budskaber kun til dig privat og personligt, så vil det kræve en personlig læsning. Den her video den er til Skorpion, Sol, Måne og Ascendant. Se også dit måne- og ascendanttegn, fordi nogle måneder, der resonerer det altså bedre til dig. Når det er sagt, så synes jeg bare, vi skal komme i gang, for det er en spændende måned. Der sker mange ting i Skorpionens liv. Det første kort, du har fået, det er to mønter. Og to mønter handler om at træffe et valg. Vi har evighedstegnet 8-tallet heroppe, så tingene har med al sandsynlighed kørt lidt i ring for dig den sidste periode. Og nu er du kommet til den her situation, hvor for at tingene ændrer sig mod det bedre, så er du nødt til at træffe et valg. Du har de to muligheder. Og jeg ser umiddelbart, at du allerede er besluttet for, hvad for en mulighed du længes mest efter, fordi heksen har allerede sat sit mål herop mod. Så hvad er det, der skal ændres i dit liv? Hvad er det for et valg, du skal træffe? Hvad er det for et valg, du står overfor? Det er i hvert fald vigtigt, at du stiller dig selv de her spørgsmål i juni måned. Heksen, hun står på det her trin. Og når man står på et trin eller en trappe, så handler det om at træffe et valg, vil du gå op eller ned. Og jeg tror ikke, det var længe før den her heks, hun simpelthen kaster sig ud i den her nye ændring i hendes liv. Så hvad er det, der skal ændres i dit liv? Det kan du jo tænke lidt over, mens at du går i ene rum, fordi det næste kort, du har fået, det er The Hermit. Og The Hermit, eneboeren, er det her tilfælde en ung kvindelig heks, der går ud i skoven for at meditere. For dit vedkommende kan det handle om, at du tager på en ferie alene. Det kan også være, at du bare tager på ferie, og at det er nok til, at du får restitueret. Men du er i hvert fald nødt til at spørge dig selv, hvor er det, jeg gerne vil hen? Hvor befinder jeg mig på nuværende tidspunkt? Er jeg der, hvor jeg gerne vil være? Og hvad skal der til, for jeg kan ændre på tingene? Fordi eneboeren går i ene rum, tager en snak med sit indre, mærker efter, hvad er det, min intuition fortæller mig? Hvad siger min mavefornemmelse? Og hvad føles rigtigt for mig? Ofte, når eneboeren kommer, så er det fordi, at der er nogle valg, der skal træffes. Som har stor betydning på vores liv. Så hvad er det, hvad er det for et valg, du skal træffe i dit liv, og hvordan får du ligesom løst den her situation til bedst udfald for dig? Når det så er sagt, så har du fået sværdenes S. Og sværdenes S handler om, at der skal søsættes et nyt projekt. Det handler om at sejre, og om at gøre tingene på en helt ny måde. Så hvad er det, der er ændring i dit liv? Vi har alle de her fugle omkring sværet, og fugle for mig symboliserer alle de her mennesker, der er i vores liv. Så du har rigtig mange mennesker omkring dig i juni måned, som støtter dig i den her nye rejse, det her nye projekt, som du er i gang med. Sværdenes S handler også om kommunikation. Det handler om, at du er god til at formidle dine tanker, dine følelser. Det handler om at gå livet i måde med gå på mod. Og når man har sværdenes S, så er det også tegn på, at der er en ny begyndelse til dig. En ny positiv begyndelse. Jamen altså, jeg vil næsten ønske, at det var mig, der var Skorpion med de her fantastiske kort, fordi det er
så positiv. Men du trænger i den grad også til det, fordi du har været i en længere periode, hvor tingene har været særlig barske. Så nu kommer der altså nogle ændringer, du skal tage stilling til. Og de ændringer gør altså, at du er nødt til at trække dig lidt fra jordens overflade, skulle jeg til at sige, restituere, få mediteret, mærk efter, hvordan du har det. Det vil medføre en kæmpe sejr, hvor dine venner, din familie, de mennesker, der er nærmest dig, de vil støtte og bakke dig op i den her proces. Og det sidste kort, du har fået, det er jo selvfølgelig også et fantastisk kort, for du har fået månekortet. Helt klart en af mine favoritter. Og månekortet handler om at stole på sin intuition, og kunne se faren, når den kommer, se heksene, når der er nogen, der vil os noget mindre og godt, og kunne mærke efter, hvad føler jeg inde i mig selv. Hvad gør det ved mig, når du siger sådan til mig? Hvad gør det så ved mig? Er det positivt? Er det ikke så positivt? Vi har den lille sorte missekat, som ser sit spejlbillede, og som er en kæmpe et kæmpe dyr, som står dernede i søen. Og viser sin styrke, så du er virkelig fuld af styrke, og du er målsat, og du ved godt, det kan godt være, at du ikke ser så stærk ud udefra, men indeni, der kan du virkelig mærke den her viljestyrke. Og du er målsat, du kan se vejen frem, du ved, hvilken retning du skal gå, og du stoler i den grad på det, du mærker i hele dit, i hele dit system. Du skal sørge for at komme ud i naturen og få noget frisk luft, og det skal du særligt, hvis det er sådan, at du har de der dage, som alle har, hvor man møder, slår panden ud i muren, og ikke rigtig føler, man kommer nogle steder, hvor man føler, man træder vandet. Så sørg for at komme ud og få noget frisk luft, for det vil i den grad gavne dig her i juni måned. Når det så er sagt, så har jeg selvfølgelig også trukket et yderligere kort til dig, og du har fået Caring Connections, og Caring Connections handler om, at dig, som er single, hold ekstra øje med en eventuel kærlighedspartner, der dukker op. Er du sat i et forhold, så kan det her være en ny venskabelig relation. Det er en sjælepartner, der kommer ind i dit liv. Så hold særlig øje med mennesker, som er gode for dig. Det er også, hvis du har din egen virksomhed, så hold øje for rigtig gode samarbejdspartnere, for de er altså på beding her i juni måned. Caring Connections handler altså om at plante den her positive følelse, som får sommerfuglene til at spire nede i maven, uanset om det er kærlighedsmæssigt, eller venskabeligt, eller businessmæssigt, så er der altså virkelig nogle frugter at plukke i juni måned. Jeg har selvfølgelig også trukket en krystal på, hvorfor en krystal, der kunne være særlig god for dig her i juni måned. Og du har fået kyanit. Og det handler om at skabe tid til at pleje dig selv. Det er essentielt, at du tager dig godt af dig selv lige nu. Så når det ligesom er sagt, så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi at du følger med på min side. Tak for alle dine positive kommentarer. Smid mig endelig en besked, hvis du har brug for en læsning, så finder vi ud af det. Og ellers så må du have en helt igennem fantastisk juni måned. Husk at krydse fingre for mig den 28. juni, for der går jeg nemlig op til eksamen. Og ellers rigtig god sommerferie til dig, der er sommerferie, og vi ses i juni måned. Hej!